Så er det officielt et år siden, at jeg lavede min første video på YouTube. Faktisk mine første 3 videoer, fordi jeg optagede mine første 3 videoer på den samme dag og lagde dem ud samtidig. Jeg ved godt, det virker lidt mærkeligt, fordi sådan, min første YouTube-video, eller den første video, der er på YouTube lige nu, som jeg oplagde, jeg lagde ud på den her kanal, jeg kan ikke finde ud af at snakke, det kan jeg aldrig, men den kom ud for 7 måneder siden, så det kan godt være, at det virker lidt mærkeligt, at jeg siger det. Men det var fordi, jeg havde en YouTube-kanal før det, som simpelthen blev slettet i YouTube, og jeg ved stadig ikke, hvorfor den blev slettet, men prøv at se, jeg havde 200 subscribers, altså, hvorfor slettede de den? Det kan det. Men heldigvis fik jeg lavet den her nye kanal, som nu, den har ikke 200 subscribers endnu, men jeg synes til gengæld, at den har fået sådan et bedre fællesskab end den gamle kanal, fordi på min gamle kanal, der var det kun en, der sådan med, sådan rigtig fuld med på alle mine videoer, og her på den her kanal, der har jeg bare fået et bedre fællesskab. Der har jeg bare fået sådan et fællesskab med masser af andre, og måske ikke masser af andre, men i hvert fald, I ved, hvad jeg mener. Men i hvert fald, i den her video, det vil jeg bare gerne sige tak, fordi at, til alle jer, der har subscribet og følger med på mine videoer og alt det der, og altså, jeg har ikke rigtig lige tænkt på nogen sådan jubilæum special, eller jubilæum på en YouTube-kanal, nej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er et lidt stort ord, men i hvert fald et års fødselsdag til min YouTube-kanal, og så vil jeg bare sige tak til alle jer, der har subbet. Nu har jeg også fået 100 subscribers, eller det fik jeg faktisk for lidt tid siden, faktisk rigtig lang tid siden, eller sådan lang tid siden, jeg kan stadig ikke finde ud af at snakke, men jeg vil bare sige tak til jer, der subscribede. Jeg nåede aldrig at få lavet en 100 sub special, fordi jeg ligesom ikke rigtig vidste, hvad det skulle være, men kan vi ikke bare sige, at min far har fået de 4 videoer til, eller som det. Men i hvert fald, jeg fik ikke rigtig lavet nogen sådan, jeg kan ikke rigtig få lavet nogen sådan 100, eller nej, ikke 100 års, et års special, eller hvad det nu hedder. Jeg har ikke nået at få lavet en video med det, og det ved jeg ikke, om jeg overhovedet når at få lavet en video med det overhovedet. Jeg kan stadig ikke finde ud af at snakke, men ja, jeg vil bare sige tak til alle jer, der er subscribet, og så vil jeg også lige sige, at nu har jeg haft min kanal i 1 år. Nu har jeg haft det der profilbillede med Bonnie og Chocolate Bonnie og alt det der. Nu har jeg haft det i 1 år. Sådan, lige som jeg startede på min YouTube-kanal, eller fun fact alle sammen, det jeg lige havde lavet min YouTube-kanal, der valgte jeg et 2 år gammelt billede, altså dengang var det kun 1 år gammelt, men der valgte jeg dengang 1 år gammelt billede, og lige nu 2 år gammelt billede af en død fisk på Malta. Men jeg ændrede mit profilbillede, fordi sådan at, sådan på den her kanal, det ville jeg sådan gerne have et profilbillede, der sådan repræsenterede sådan, det min kanal sådan rigtig går ud på, og siden min kanal ikke sådan kun er Fun Freddy, så valgte jeg simpelthen, at nu vil jeg simpelthen lave det her profilbillede, der sådan er bare sådan Brawl Star, for at vise, at jeg spiller Brawl Star på kanalen, men så har jeg sådan valgt Halloween Event, Frank og Fun Freddy i et baggrund, så sådan, det er sådan, man kan se, vi spiller Supercell-spil her, og så man også kan se, sådan, vi spiller også gyserspil her. Sådan, jeg kan ikke finde ud af at snakke. Men i hvert fald, så jeg får et nyt profilbillede. Hvis I gerne vil have det gamle tilbage, too bad, too sad. Det får I ikke tilbage. Lev med det.